Center for Ejendom er en facility management organisation i Helsingør Kommune, der varetager al kommunens drift af bygninger, byggesager og udvikling af vores facility management. Vi havde tidligere den udfordring, at rigtig meget viden var personbåret, og det har vi så løst ved at få et IT-system, eller et IT-værktøj. FM3 har hjulpet til med rådgivning og bistand i processen med indkøb og udbud og implementering af IT-værktøjet. Jeg synes, det vigtigste resultat, vi har opnået med IT-værktøjet, er, at vi har fået en base med fælles viden, både for os selv i Center for Ejendom, men også med alle vores brugere ude på institutionerne. Det kan fx være en skoleleder og en teknisk servicemedarbejder. Den viden, de har om deres skole, lægger de ind i samme system, som vi lægger vores viden ind i. Et eksempel kan være, at vi har givet alle de tekniske servicemedarbejdere på institutionerne en smartphone med en app. Det giver dem mulighed for at lave en indmelding i systemet, hvis de f.eks. ser et vindue, der trænger til ekstra vedligehold. Når man skal anskaffe sig et IT-værktøj, er det vigtigt, at der er et match imellem brugerne og leverandøren. Der er 3 trin i en effektiv anskaffelse af et IT-værktøj. Trin 1 er at fastlægge en strategi med mål og succeskriterier. Trin 2 er at sikre en grundig test af værktøjet, inden man begynder at bruge det. Og trin 3 er en implementering, hvor man sikrer, at værktøjet bliver en vigtig del af hverdagen. Strategien var at kortlægge alle vores processer for at kunne lave kravspecifikationer til vores IT-værktøj. For at anskaffe IT-værktøjet afholdt vi workshops med medarbejdere i Center for Ejendommen. Det gjorde vi for at sikre enighed i processen omkring drift og vedligehold. Og de workshops var opdelt på 3 elementer. Det første element er indmeldinger fra de tekniske servicemedarbejdere på institutionerne til os i Center for Ejendommen. Det er omkring den daglige drift. Det andet element er tjeklister fra os i Center for Ejendom til de tekniske servicemedarbejdere, så vi sikrer for eksempel, at tagrender bliver renset 2 gange om året. Og det tredje element er et årshjul, der skal sikre, at vi i Center for Ejendommen i tide kan udarbejde beslutningsgrundlag til den politiske proces. Efter udbuddet gennemførte vi 6 måneders pilotperiode med vores IT-leverandør, for at sikre, at de krav og ønsker, vi havde til udbuddet, også kunne blive opfyldt. Selv den bedste kravspecifikation erstatter ikke arbejde konkret med IT-værktøjet. Derfor er det vigtigt med et pilotprojekt, hvor man kan teste IT-værktøjet på konkrete data og på en lille del af ejendomsporteføljen. En forlovelsesperiode, hvor man kan sikre, at der er match imellem behov og leverance. Center for Ejendom er i gang med at implementere IT-systemet, og der kan vi allerede nu se ressourcebesparelser på visse områder, men vi kan også se, at andre områder tager længere tid at implementere, fordi vi skal indføre nye rutiner. Og i forbindelse med de nye rutiner er det rigtig godt, at vi har stor opbakning fra medarbejderne på grund af de processer, vi lavede i forbindelse med vores udbud. Jeg kan klart anbefale FM3. FM3 har styr på tingene, sørger for at skaffe et overblik, sørger for at styre det og sørger for, at det kommer til dørs. Vi kan nu arbejde strategisk og er foran, og det er i hvert fald sjovere at arbejde, når man har styr på tingene.